Hvad var tanken bag de store anstalter? Jamen altså, tanken var jo, at for det første, at man skulle ligesom holde de udviklingshæmmede væk fra det øvrige samfund, og så samtidig holde godt øje med dem. Altså, og frem for alt, altså, at de ikke fik børn med hinanden, fordi man jo altså troede på, at så ville hele Danmark blive overbefolket af mennesker, som var udviklingshæmmede. Hvordan var forholdene på Anders Vinge? Jamen altså, man kan sige, at forholdene på Anders Vinge, altså den blev jo taget i brug i april 1940. Og dengang mente man, at man havde lavet en moderne institution med plads til 248. Jeg vil godt sige med det samme, at den måde, man havde bygget institutionen op på, altså med masser af hårdt arbejde for de udviklingshæmmede, svarede fuldkommen til den måde, man havde bygget de kælderske anstalter op på i 1892. Det, der var lidt anderledes, det var, at man boede på 8-sengsstuer, og altså ikke i sovesale med plads til 20-30 senge. Man byggede til Anders Vinge, lavede to store lukkede afdelinger, hvor forholdene var mildt sagt forfærdelige. Altså man havde store højloftede opholdsrum, hvor man havde sådan nogle bænke langs med væggen, hvor man spændte de udviklingshæmmede fast. Der foregik intet som helst på de her lukkede afdelinger. Altså man gik bare rundt uden at foretage sig noget, og mange af dem blev tosset i hovedet af ikke at lave noget. Og så begyndte de enten at slå ud efter personalet, eller også at slå på sig selv. Og skete det, jamen så fandt man bælter og fodremme, og man havde sådan nogle læderlåfer, som man også kunne spænde hænderne fast. Så fandt man det frem, eller også så fandt man spændetrøjerne eller muffetrøjerne frem og fikserede folks arme. Så jeg vil tro, at ca. 40% af dem, der boede på de lukkede afdelinger, de var mere eller mindre fikseret i døgnets 24 timer. Så det har været rigtig grimt. Hvordan så hverdagen ud for beboerne på de store anstalter? Jamen altså, man opdelte jo folk i to grupper. Man havde de arbejdsfører, altså dem, der kunne bestille noget, og de fik altså virkelig lov at bestille noget. Det var i gartneri, i landbrug, eller måske som hjælpepersonale, eller på nogle af afdelingerne, eller at være arbejde i centralkøkken og vaskeri og sådan og den slags ting. Der var en, der sagde til mig engang, de udviklingshæmmede, de arbejdede, og de arbejdede hårdt. Personalet, de lavede ikke noget. Og så var der så den anden gruppe, altså i gamle dage kaldte man dem for asylisterne, og det var jo altså de aller svagest fungerende, dem der i virkeligheden havde allermest brug for hjælp. Jamen dem opbevarede man bare på lukkede afdelinger og fikserede dem meget ofte ved hjælp af læderbælter og spændetrøjer og den slags. Så man kan ikke sige, at det har været nogen dans på roser at bo på Anders Vinge, selvom det har været en såkaldt moderne institution. Jeg tror, at den eneste dag, hvor folk holdt fri, det var om søndagen. Og der skulle de jo alle sammen have søndagstøj på. Og det vil sige for mændenes vedkommende, altså fint jakkesæt og sorte sko og hvide skjorter og slips. Og for damernes vedkommende deres fineste kjoler. Og det var ligesom for at markere, at der var forskel på arbejdsdag og hviledag. Der går også den historie, at der var jo nogle af dem, der gerne ville kirke. Det var så nogle af de arbejdsførere. Det kom de så også. Og dem fra byen af, de kunne altid udpege, hvem der kom fra Anders Vinge. Fordi det var dem, der havde det fineste tøj på. For folk gik jo bare i kirke sådan i deres normale tøj. Men det gjorde man ikke, når man var udviklingshæmmet. Der skulle man have det der fine tøj på.